भाई ब्लॉग में गेट्स बे मैंने गेट्स कभी आने थे उसकी तो नहीं भाई बीच तेरे भी सब न्यू गेट्स था तेरी भी बीच Anton sætter op på din fucking plads nu. Det synes jeg faktisk også lyder som en rigtig god idé. Jeg skal bare lige tjekke, at han har fodbold. Det er bedre end badminton. Jeg har ikke fodboldsko. Det er lidt skidt. Det er bedre end badminton. Det er altid noget. Jeg har 5.000. Jeg har 50.000. Når du har fødselsdag, så er du endelig 14. Kæft, hvad er det for? Jeg fik 55 kroner i år. Jakob? Fordi vi er vildt. Ja? Vil du gerne se det til blog? Ja. Vil du ikke komme nogen hilsen til et eller andet shoutout til dem? Jeg vil godt sige shoutout til Anton og Kappen. Og det er vigtigt for snakke,
Her på onsdag, der skal man stemme sammen. Ja, det er betinget. Kan man? Jeg skal kun fandme, at man skal op. Jeg skal fucking stemme sammen kursen, når jeg står i 100%. Jeg vil lige hurtigt vende tilbage, når Bertil er. Hej kokken, vi er på, vi er lige vendt tilbage, og Bertil har lige været her. Bertil, Johnny Blokken, nu skal vi lige gå med. Den optog ikke før. Jamen, jeg har sat dig bare en mængde, hvor jeg har sådan noget, der er gået ud på en. Bertil, han gider ikke være med. Jeg var på Roskilde Dyreskue, går ikke til at sige, at de har fucking noget. Fuck Roskilde Dyreskue. Går du på Roskilde Dyreskue? AKA, dit hjem. Jeg var ude og grille i haven med min farfar og min farfar. Jeg var nede i byen i år. Jeg overvede ikke tøjt mere. Og så var jeg i Helsing. Jeg skal først op klokken 4. Jeg går af fra min første timeblog, og så vil jeg... Nå, vloggen, jeg vil gå af. Hej, hej. Fuck jer.